Action. Hej då! Kom tæt over da, kom tæt over da, kom tæt over da. Æsan, kom lige det tættere på. Vi sidder her, mig og Søren Ryge her. Jo, vi sitter her. Den svenske Søren Ryge. Og vi ser røde kompeduser. Eller vi ryger dem ikke, vi spiser dem. Jättebra, det er faktisk meget interessant, fordi at ifølge videnskab, så er skumfiduser faktisk 15% luft og 3% sukker. Altså, ja, og hvis man så ind, så kan den nemlig eksplodere. Så det er faktisk meget, man skal være forsigtig, ikke også sådan? Vældig forsigtig, siger jeg til dig. Så du passer lidt på der med ilden. Der er ild forbudt. Ja. Men det er meget fint, at altså, når man sidder her, det er jo rigtig spejderagtigt. Og spejderagtigt, det har meget med skoven at gøre, fordi... Fordi at en sø, den er også interessant, og det er skoven jo også, fordi mig og Søren siger og du kommer røgen, der kan du se, du er rigtig røgtilskuer, bare. Eller tøjtiltrækker. Nej, nu kommer røgen. Det er bare... Det er jo en bål der. Det er godt nok interessant. Og det er interessant. Det er så interessant med røgen, det er jo, at det kommer direkte fra bålen. Det kommer direkte fra bålen. Og det kan man ikke forudse sådan noget. Det kommer. Nej, man kan faktisk lave en beregning. Hvis man tager starten under 45, skal man altid regne ud, hvor det er, det kom fra. Er det rigtigt? Det er faktisk rigtigt, fordi nu kan du se 45. 45 er faktisk den vej fra, det er jo faktisk her, ikke også? Det er vældig interessant. Ja, og det er faktisk sådan, at... Nej, nu er vi skuffet, du er ved at brænde lidt på. Nej, det var ikke bra. Nej. Kan jeg puste? Så. Nå, den jättebra igen. Jeg tror, den er rigtig god. Just præcis. Men hvad var det, jeg ville sige? Jo, fordi når man er spejder jo, så er det jo sådan, at så skal man ud og fiske, og man skal få knop, man skal få fiskertegn og sådan noget. Og så er det jo, fordi mig og Søren, vi er jo kollegaer, fordi... Jo, det er vi. Nej. Jo, vi er da. Jo. Det er jo det er vi. Men fordi når man er spejder, vi har jo spejderkammerater. Tigge, ciao, ikke også? Men ikke på. Det er jo rigtig interessant. Og det er så, at vi er jo faktisk rigtig... min tunge! Den brænder! Jeg puster! Og det er vældig interessant, fordi vi har faktisk været spejder i denne her skov. Og det var faktisk i den her skoggang. Ja, og det var faktisk fordi, at vi hjalp faktisk hinanden. Vi sned faktisk, fordi jeg hjalp ham med at få point med søen, og han hjalp mig med skoven. Men tøft, nej, ikke sige noget, nej. Og det er jo meget spændende. Nu tabte jeg. Nej, nu tabte jeg den. Den ligger der. Nu får vi slut det for denne gang. Alt for mycket rød. Hej. Hej.